Hvert år tabes cykler, sofaer, skrivebord, haveaffald og meget andet på de danske veje. Udover at det medfører mange alvorlige ulykker, så går det også ud over førerens kørekort, og som det mindste giver det nogle store bøder. Tungt gods skal placeres over trailerens aksler og skal fastgøres, så det ikke flytter sig under kørslen eller kan falde af.